Allesammen, sig Rust her, og jeg vil bare lige fortælle lidt mere konkret om det der med min update fra den forrige video, eller måske lidt for nogle dage siden. Nej, men ja, jeg vil lige sige glædelig jul som det første, ikke? Ja, jeg håber folk har fået sig en god dag i hvert fald, og nogle gode gaver. Ja, jeg vil ikke høre så meget om det, hvis folk skriver kommentarer om det, og jeg ved godt, folk ikke gør det på mine videoer, men ja. Det er nok bare det ene ting i hvert fald. Og så det andet mere med hensyn til min pause, som jeg tager på den her kanal i hvert fald. Bare for at jeg kan komme med flere videoer på min anden kanal, som jeg uploadede med Rainbow Six Siege. Eller jeg uploadede Rainbow Six Siege på en anden kanal, som ja, jeg søger et hold i hvert fald som det ene i hvert fald til Pro Leagues eller noget af den stil, bare et eller andet. Eller bare for at prøve de nye operators i spillet. Tidligere forhold til de andre i hvert fald. Men ja. Jeg holder en pause nok indtil slutningen af januar måske. Jeg ved det ikke faktisk selv. Jeg ved det faktisk ikke selv. Jeg har bare tænkt på at holde en pause på den her kanal i hvert fald. Og lige nu burde jeg nok, ja, bare stoppe. Eller ikke stoppe, men jeg mener bare holde en pause i det hele taget. Så jeg håber bare, I har fulgt med de sidste halve år faktisk. Fordi at det har virkelig betydet noget for mig i hvert fald siden da. Efter jeg begyndte på det hele igen. Så ja, jeg håber jeg har nydt og grint af min video, og synes jeg var en idiot, og synes jeg var også sjov samtidig. Jeg prøvede at redigere så godt som muligt i hvert fald, min video i hvert fald, og Bioshock var så sjov, synes jeg i hvert fald selv. Jeg har selv set nogle af mine gamle videoer tilbage til, ja, da jeg startede på det faktisk i det hele taget. Så det var bare det. Glædelig jul alle sammen, så jeg håber I har haft en god dag også, og fået en masse gode gaver. Og det er ikke noget jeg skal vide selvfølgelig. Men ja, vi ses nok på et eller andet tidspunkt.